Det gør vi jo for at skabe en masse glæde og lade vores fans komme endnu tættere på vores spillere. For lov at have en afslappet oplevelse sammen med dem, hvor de kommer tæt på og får hygget sig med dem. Det skaber noget relation, det skaber en god oplevelse for fansene. Og jamen, ud over det, jamen, så gør vi det også for at komme lidt ud og vise flaget i Ulveland. Og det er jo fantastisk. Mål 9. De skal gå sammen med østrigske Daniel Røger. Skal du sammen med Dula? Han har heller ikke haft den bedste start på EM-slutrunden. What is your chances to win? I think I will win 100%. 100%. Hvem var den bedste, synes du, på holdet da? Altså, i forhold til dem, jeg har set, så har den nok været Vagbank. Hvordan er det ved at spille fodboldgolf med de store stjerner i dag? Det har været sjovt. Det har været helt sjovt. Ja. Hvem har været den bedste? Vi har Pusic Hegler. Ja. Det er sjovt. Pion, hvordan er det at prøve fodboldgolf? Det er fint, det er sjovt. Jeg har prøvet det en del gange før. Godt nok ikke den her bane her. Jeg synes faktisk, det er en af de bedste baner, jeg har prøvet. Nej, den er rigtig god. Den er fint. Den er fint. Så hvem er den bedste? Dig eller Pione? Mig. Er det rigtigt? Vi skal lige bytte den derovre. Åh! Ham, der har vundet. Det er Mercedes fra Ejner Hesse i en weekend. Det er Phil. Og på første plads, og vinder af et gavekort på 1000 kroner til Chile. Sunglasses. I'll do this in English now because God speaks English. From Finland, Karine.